Lasse, nu er vi i gang. Nej, du må ikke, Mikkel. Hej, den skal ud på bloggen. I vandt jo min status, så nu skal de kaste sne på mig. Dennis skal kaste sne. Lasse, gå væk. Dennis, Karoline og Julie, de vandt min lodtrækning, så... Ja, Lasse, du skal tage over. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi går lidt tættere på. Og det kører. 3, kom. 3, nej, vent lige. 3, 2, 1, kast. Ej, Jonas, hvor er du nederen? Okay, så I andre må også gøre det. Nej! Det var ikke en del af aftalen! Det er bare så meget unfair, det der. Og det er koldt. Det var da meget der. Åh nej, nu kommer der igen. Nu kommer der. Jonas? Ja? Hvad? Hvorfor skulle du kaste? Det er ikke noget, han valgte. Luk lige døren for... det er koldt nu. Ja, det er koldt. Det var ikke sjovt, Dennis. Jo, det var pisse sjovt. Hvordan, Karoline? Ja. Det blev så lidt anderledes, men jeg håber, I kan lide videoen. Vi ses. Farvel! Tak fordi du så med.